Kender I det, at man synes, man har fået løst et problem, og så har man det alligevel ikke? Hjemme hos familien Robot ser Polly Jean og Lloyd robotnyheder. Og så en god nyhed for robotter. Det lykkedes familien Robot med hjælp fra nogle børn at gennemføre hele 16 ud af FN's 17 verdensmål. Nu mangler vi bare at klare det sidste verdensmål, udtaler Kate Robot på vegne af familien Robot. Det sidste verdensmål forventes løst i den nærmeste fremtid. Og så en vejrudsigt. Godt sagt, Kate Robot. Ja, godt sagt. Og både godt arbejde af os og børnene. Du, Lloyd, hvad er egentlig det sidste verdensmål? Vi skal hjælpe de fattige robotlande med verdensmålene. Vi skal hvad? Vi skal samarbejde med robotter i fattige robotlande, så de også kan nå verdensmålene. Så vi har i virkeligheden kun nået verdensmålene i vores egen lille familie? Ja, desværre. Okay, hvordan gør vi det? Det er jo lige det. Måske kan vi lave en støttesang. Det har vi gjort. Faktisk har vi lavet 2 sange. Hjælp det. Ikke så meget, som vi havde håbet på. Kunne vi så give de fattige robotter alle vores penge? Det har vi allerede gjort. Hjælp det. Ikke ret længe. Hvad så, hvis vi finder på et rigtig godt fælles kampråb? Har du et? Hvad med en robot for alle, alle robotter for en? Altså det er et godt kampråb, men jeg tror, der skal mere til. Jeg tror, vi skal finde en god måde at samarbejde med de fattige robotter på. Det er det, vi skal. Jeg tror ikke, jeg kan finde på mere. Heller ikke jeg. Vi må nok hellere spørge børnene. Ja, det må vi vist hellere. Børn, har I en god idé til, hvordan man kan samarbejde med de fattige robotter? Jeg har idé.